Hej alle sammen, Forza 3 her. Jeg spiller med Anders 3.5. Det er Anders, vi lige har talt med. Eller vi taler med lige nu. Vi spiller på en PvP-server inde på Telt. Jeg røg ud. Han røg ud. Jeg tror også, jeg røg ud. Jeg røg ud. Og jeg er inde. Jeg går ind nu. Og jeg er inde. Hey, sådan er inde. Jeg er inde. Hej, hey, hvad så? Skal lige have fået lukket den her bane lige nu. Går du lige nu? Nej. Min bane er ikke loaded. Kasper, det er mig. Hvordan kommer du derop? Skal jeg vise dig, at du kravler op her? Du skulle jeg skal lige se noget. Så går jeg ind på single. Hvad? Kom til at gå ud af spillet. Eller gå ud af game. Skal jeg det ud? Wow, jeg lægger. Jeg går lige ned i spillet. Gennemgå til hovedet og slut. Jeg vil ind og lige. Skal jeg se hvad? 6. Min video kun er 6 eller 6%. Den skal op på 100. 100? Ja. Og den var kun 14 minutter, mand. Hvad var kun 14 minutter? Er det sådan, jeg var? Jeg røg ud igen. Jeg kommer ind nu. Good day, Forza 1, 2, 3. Multi eller single multi. Der. Og der. Og jeg er inde. Ja. Okay, så gå ind i bygge. Jamen af en eller anden grund, så er der kun en lille. Jeg kan ikke komme herud af. Falder jeg ned. Kan du ikke gå? Nej, prøv at se, jeg falder ned. For mig står du på denne blok, jeg står på. Hopper jeg? Lad mig lige se. Nej. Nej. Hvad sker der? Jeg ryger hele tiden ned. Sikkert fordi jeg har mange ting kørende i gangen. Hvad er du åben? Jeg har Hypercam åben. Jeg har noget internet, fordi den skal uploade åben. Så har jeg noget Skype åben, for jeg kan tale med dig. Og så har jeg Ticket åben. Så jeg har kun 4 ting åben. Ja. Min plejer kunne tage 7 ting ad gangen. Ellers er det måske bare ikke den rette server. Jeg synes, den er god. Det tror jeg ikke, jeg ryger også ud hele tiden. Så, nu loader den. Jeg får meget nu. Jeg fik kun lidt mere bane. Hvad? Jeg fik noget mere bane at gå på. Nå. Hvordan var det, du kom derop? Nå, det kan jeg forklare. Hvor er du? Ja. Det er det.
Jeg røg ud. Vi finder en anden, for den er dårlig. Ja. Jeg laver lige parkour. Som jeg i stedet, som jeg beregner til parkour. What? Okay, hak. Okay, vi finder en anden. Har du fundet en? Nej. Hmm. Okay. When you're sexy, Kan ikke finde noget med lyder. Og jeg gider ikke at spille Minecraft lige nu. Mm-mm. Det skal nok.